Velkommen til. Mit navn er Trine Nielsen, og jeg er projektleder for det her projekt Bæredygtighed hos SMV'er. Vi har arbejdet med projektet i 1,5 år, og projektet har handlet om at blive som sagt klogere på, hvad foregår der i virksomhederne. Så i dag er faktisk kulminationen for noget af det, der er kommet ud af 1,5 års arbejde. Jeg er her i dag, fordi vi arbejder aktivt med CSR i R2 Agro. Vi er en CSR-gruppe, som består af 3 fagområder, og vi er alle sammen med på konferencen i dag for at udvide vores horisont og for at få inspiration til det arbejde, vi står overfor. Jeg kommer her i dag for at samle inspiration til vores egen grønne forretningsmodel, som vi har arbejdet med i 2 år, hvor vi så også er ved at udarbejde en CSR-strategi. Jeg er her i dag, fordi vi som virksomhed er en del af det projekt, der har kørt de sidste 1,5 år. Jeg har været meget spændt på at komme i dag og høre, hvad det endelige resultat så er blevet. Desuden er det jo et meget spændende program, så jeg har glædet mig også til at høre de andre talere, hvad de har at fortælle. Min interesse går på det kommunikationsmæssige og det marketingsmæssige. Jeg interesserer mig især for den mulighed, der er for at tage CSR med ind i virksomheden som konkurrenceparameter. De udfordringer, som vi ser, er jo også nogle, som andre virksomheder er oppe imod på forskellige vis. Men stadigvæk, at vi kan dele den information, der er på tværs af brancher, som jeg synes egentlig, der er meget interessant. Indtil videre er jeg blevet bekræftet i, at vi gør det rigtige. Vi er allerede med på holdet. Vi gør allerede noget aktivt, og som Sten Hildebrand han fortalte, så var det med at hoppe med på vognen nu, for ikke at blive kørt bagud. Vi i projektet Bæredygtighed hos SMV'er håber, at deltagerne har haft en inspirerende dag, så de kan gå hjem og arbejde videre med at arbejde med bæredygtighed i deres virksomhed.